Og velkommen til kunstlokalet her på Brandrup Højskole, hvor at, jeg underviser, og jeg hedder Lene Weigelt, og har undervist her i en del år. Men det her kunstlokale er faktisk ret nyt, og det er kun et par år, men jeg er super glad for at være her, fordi at det har så mange muligheder, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer, hvad vi kan lave. Og her i lokalet arbejder vi med tegning, og vi arbejder med collage og malerier. Og her er nogle eksempler på, hvordan man kan lave collage og tegning og malerier, man blander sammen. Kunstlokalet fungerer både som et hyggerum om aftenen og til hverdag, og det fungerer også som, at man har en tænkepause herovre, fordi man også har brug for en gang imellem at kunne tænke en tanke, inden man skal lave sin kunst, og hvordan man gør. Og det, jeg synes er spændende ved at have kunst sammen med jer, som kommer fra alle mulige forskellige steder, det er jo, at vi kan også lære noget af hinandens muligheder, hvor vi kommer fra, og hvad vi kommer med af forskellige kulturer, som sætter præg på vores kunst. Vi skal også lege med print. Vi har den her maskine. Og vi har også muligheden for at lege rigtig meget med ler. Og vi har to drejebænke, og jeg tænker, at jeg i dag er i gang med at lege med ler. Og sætter mig lige op her. Det er lige noget.